Jeg går på Balletakademien i Göteborg. Jeg går på Balletakademien i Göteborg, og lige nu har vi gang i, og jeg går i andet år, og lige nu har vi gang i et korprojekt, som er den her, en masse korsange, som vi skaber en forestilling omkring, men der er ikke rigtig nogen storyline som sådan. Og vi har en korprojektsleder, som hedder Harald. Og jeg tænker, at i morgen, hvis jeg husker, at jeg har filmet det her, så tager jeg jer med en dag. Og get ready, fordi det bliver lidt på svensk, og det bliver lidt på dansk. Nu skal jeg i seng. Jeg er blevet pensionist. Jeg går i seng 9:30. Stort set hver dag. Og jeg har spist aftensmad klokken 6. Filmer du? Ja. Okay. Hej. Welcome to my crib. Nu skal jeg vise jer vores teater, der hvor vi laver korprojekt. Titlen er Om någon stjärna lossnar. Kom med! Man kommer ind her. Vi har fjernet alle publikumsrækkerne. Så det er bare et stort rum. Det er hvor meget plads vi har. Det der dængende. Jeg ved ikke rigtig hvad det er. Men det er sådan teatertrapper. Og så er der en kube her. Her har vi en stor gryde. Kom herned. Den her bliver tændt, så skal vi lave te til hele publikum. Her har vi nogle af vores kære medskuespillere. Sig hej. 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 Hej skat. Hej skat. Vi skal synge på dansk i forestillingen. Kom med herover. Det er rigtig fedt. Her har vi en stjernekikkert, som vi har lånt af Emma. Men den virker ikke så godt. Her har vi pinden. Ja. Det er til en sang, der hedder Mari Morme. Kom med her. Jeg spiller også trommer i den her forestilling. Her har vi flere. Nej, men logen skal vi ikke gå ind i. Jeg tror, folk klæder om. Det var alt for min house crib tour, mit teatertour. Vi har lige lavet gennemspilning. Ja. Du gillar inte folk. Anton Berg. Anton Berg. Hvor er han fra? Hvad har vi lige lavet? Du må gerne sige det på svensk. Nej, hvad har vi lige gjort? Ja, forklart. Hvad har vi lige gjort? Hvad har vi precis gjort? Jaha, vad vi har gjort. Jag trodde du frågade vad Anton gjorde. Nej, säg det på svenska då. Vi har precis körprojekt. Vi har precis gjort ett genomdrag på körprojektet. Det har vi. Med te. Jag har druckit. Ja, där är du. Jag har druckit te. Det var faktiskt jättegott, men jag var lite rädd. För mörkret? Nej. Men det var gott. Det var jättegott. Do you like it? Nej. Nej. Det var faktiskt. Alltså, det luktar gott. Det gör det. Nu ska vi have noter. Det er et lille æg i en lille rede. Jag la på lite. Jag bara... Lite autotune. Nej. My human heart, only got a human heart. I wish I didn't run away. Nu er klokken 8, og jeg skal hjem. Jeg har været på skolen efter vi sluttede, fordi jeg skal være med i en af træernes bachelorprojekt. Jeg skulle lige lave en del mere, end jeg troede. Jeg skulle danse alt muligt og løftes og alt muligt. Så det var lidt hårdt, når man ikke har normale lektioner. Så er jeg en lille smule træt nu, og jeg har hovedpine. Og jeg skal hjem og pakke, for jeg skal til København i morgen. Og det er påskeferie. Så glædelig påske.
Hejsan. Hej. Vi er tilbage efter påskeferien. Mit hår er en anden farve. Påskeferien. Ferien. Her sidder jeg med Benjamin og Felix. Og de kan forstå dansk. Vi är de bästa på danska. Okej, berätta. Jag kan göra subtitles. Berätta vad vi gör idag. Benjamin kör. Va? Ska jag? Du berättar. Idag så har vi gått igenom lite ändringar som vi gjorde i familjas. En del grejer. Både lite koreografi, lite dikter, lite allmänt. Och nu så har vi lite eget arbete där vi har övat på de här ändringarna. Gjort lite koreografi för en låt. Och sen nu ska vi sjunga igenom allt material vi har och öva på det. Helt enkelt. Så det är det som händer idag. Och premiär är på torsdag. Ja, vi skal vise på torsdag for KB. Kunstskolen, som går på den her skole. Och familjen. Og familie, som vil. Og fredag skal vi vise for skolen. Og lørdag kommer familier. Og min familie kommer hele vejen fra Danmark. Beautiful song. Nu bliver der sunget Lucia af en eller anden grund. Nej, Lucia var. Ja, fra vores korkoncert sidste år. Ett år sedan. Kolla Sofias hår. Är inte Sofias hår helt crazy? Amazing. You're looking proper Danish now, yeah? Va? Proper Danish. You're looking proper Danish. Proper Danish now, yeah. Det er vel lite mere skottish, va? Ja. Och sen så Antobel. Med vlogg. Vad ska vi göra nu? Genomdrag. I kostym. Genomdrag betyder gennemspilning. This is med kostym. Så nu har vi lavet gennemspilning. Ja, exakt. Og vi har plantet et træ. Vi har plantet et træ, og vi tager ny. Og nu har vi fået en lille pause, og så bagefter skal vi øve lidt mere tekst. Jeg filmer det indtil dag, bare det. No worries. Jeg kan ikke finde mine sko. Det var slag det der, det var slag. Nej! Chilla! Oh my god! Gør noget. Yo! Det er faktisk meget sejt. Wow! Sker der, okay. Det der sker, det er, at jeg skal hjem, okay? This guy. Var det det, du ville sige? Ja, det var det, jeg havde. Okay. I dag skal vi sætte lys. Og derfor har vi kostymerne på. Og jeg har sat min hår op. Og jeg har en lille taske. Det her er Linas outfit. Jeg har på mig hvide bukser og en bluse.
Varför blev du norsk? Idebyxor. Vänner, vad har du på? Jag är på med Marco Polo. Ja, kjolen är från jag vet inte, kostym. Och ja, Only. En väst. Varför säger du märke bara? En väst. En väst. Josef, vill du visa din outfit också? Vad har du på i dig? Jag har den här. Som jag köpte i Rom. Skjorta. Skåre? Skåre. Ja. Superpænt. Du ser godt ud. Superpænt. Superpænt. Superfint. Ja, du ser godt ud. Du ser godt ut. Du ser godt ut. Vad ska vi göra idag? Nu ska vi ljussätta. Gud vad spännande. Sen ska vi se om vi hinner med ett litet genomdrag efter lunch. Det beror på hur lång tid det här tar. Förhoppningsvis så går det smidigt. Men det gör det, ofta brukar alltid ta lite tid på ljussättning. Men I'm reading this book. Haruki. Jag har dåligt ljud på. Vad gör han? Ja, spräcker inte byxorna nu alltså. Cut. Nej. Det är så coolt. Det här är jättecoolt. Jag håller med. Se mitt hår. Kolla mitt hår i den här. I det blå. Det är nästan som ditt. I december. Ja. I am Hettan. Jeg har lige fundet ud af, at Vanna i min klasse har sunget Digliamos i stedet for Diligamos. People are tired. People are tired. Okej. Här har vi 2 elever på Balettakademin. Lokal 2. Vad tycker ni? Vi är äldst i klassen faktiskt. Ludvig är du blivit 24? Nej, jag ska bli 24 om en månad. Om en måned bliver Ludvig 24, og om en måned bliver jeg 25. Ja. Och hur gammal blir du? 22. Same. 20. Ja, jag med. Jag också. Også mig. Också mig. Så jeg er ældst i min klasse. 24 og hører for det hver dag. Jeg er den eneste fra 90'erne. Og da jeg klippede mit hår kort sidste år, så sagde Felix, nå hvor fedt, nu ser du også rigtig gammel ud. Så. Alltså hon är gammal. Nana, stop! You're gonna get in trouble! Kom igen, gör något hopp. Vad sa du? Gör ett hopp eller något. Ett skutt.
Anton Berg hoppet. Anton Berg. Nu skal vi lave gennemspilning. Vi laver gennemspilning. Virkelig spændende. Klokken er 5. Vi skal egentlig have fri om en time. Nobody knows. Nu sidder vi og sminker os. For vi skal have første gennemspilning med publikum. Det är lite mörkare på läpparna. Den her kanskje? Av Sverige. Här kommer Christian. Ja. Det känns som jag borde sminka mina öron nu. Okay guys. Nu skal vi lave første gennemspilning foran folk. Det bliver danserne fra skolen. Hey. Anton Berg. Anton Berg. Anton Berg. Sig det igen. Anton Berg. Anton. Anton. Berg. Berg. Der var den. Man kan se på hur du håller den här att du verkligen är kille. Vi andra gör liksom nej, vi håller den så här. Vi sætter mere lys nu. Vi har lige haft genspilning foran publikum. Det har vi. Og din mor var her. Ja. Jeg glæder mig rigtig meget. Ja, jeg også. Jeg glemte at sige hej til din mor. Premiere. Nej, hvad siger du? Jeg glemte at sige hej til din mor. Det gør ikke noget. Nej, det er godt. Jeg glæder mig også til premiere. Du ved godt, at du er en skal. Skal det på? Ja, skal det på. Skal. Kan gå til Marimor med slutet. Marimor med. Nu kører vi anden gennemspilning med publikum. Jeg tror ikke, der kommer så mange. Vores første gik super godt. Danserne var at se det. Ja. Og de synes rigtig godt om det. Yeah. Jeg har fået knæbeskytter nu. Og nu skal vi ind og mødes for at lave buk. Premiere i morgen, premiere i morgen, premiere i morgen. Nu har vi sminke på igen, fordi vi skal tage billeder. My human heart, I wish I didn't run away. I dag har vi premiere. Det bliver pisse fedt. Her kommer Simon. Hej, danske folke. Hej. Vil du se mig på dansk? Hej. Hej. Min far kommer i Dronning eftermiddag. Margrethe den anden. Ja, men hvem er det? Kong Frederik. Frederik. Den 10. Jättebra. Royalisten. Ja. Min far kommer i eftermiddag, og det bliver ret grineren, tror jeg. Og så kommer min mor og min kæreste i morgen. Hvad har vi i dag? Woo! My human heart, only God
någon stjärna lossnar. Och seglar vi genom luften. Jag väntar och väntar. Men om jag somnar så jag inte alls inte. Fastän jag sover till hela den tysta, tysta natten. Min enda önskan. Hvordan gik premiere, Felix? Vad sa du? Hvordan gik premieren? Det var en jättefin premiär. Min far begyndte at græde, og alle fra musicalklasserne har set det, og de var meget, meget imponerede og glade. Godt. Alle musicalklasserne så os, og min far så det, og han græd, og det er lakridsens dag, så jeg fik slik. Begyndte lidt at græde. Benjamin sang sindssygt. Som något uovervågat. Uovervågat. Jag heter Udover. Jag känner Sofia. Som något uovervågat. Benjamin, han synger Little Blue, som er Jacob Collier. Søg på den, hvis I kender den. Og han plejer at synge den i falset, men i dag tog han den i fuld register. Og det lød fucking godt. Ett C-ord! Insane. Lite ben där. Anton Berg! Anton Berg. Så cream and onion. Sen kommer, vad heter det på dansk? Sour cream and onion. Ja, men om du skulle säga det, alltså... Sur creme med løg. Sur cream med løg. Klokken er nu 18:25. Ja. Nu skal vi have rigtig premiere. Det er fredag aften, og hold kæft, min næse bliver brun der. Hvad har du gjort med dit hår? Snakker nu? Hvad skal jeg sige? Nej, snakker norska. Skal jeg snakke norsk? Men ja, halla alle sammen. Er det til YouTube? Ja. Ja. Da begynner vi snart med premieren, den riktige. Rigtig premiere, fredag aften. Vi glæder os. Eller hur? Vi glæder os virkelig meget. Ta det med ro fra. Det var bara så roligt för hennes melodin när hon sa det. Ta det med ro fra. Tag det med ro, far. Hvor har du det i, Fedorren? Ja, min kompis. Tag det med ro, far. Ta det med ro fra. Okay. Du bar förbi någon där. Det var ju Vanna. Och ni har båda så här rytmiska. Och du hade någon. Och liksom kom ni förbi igen och andra. I dag har vi de sidste dage med forestillinger, den sidste dag med forestillinger. I aften kommer min mor og min kæreste, og der er næsten udsolgt til begge. Jeg skal have sådan en her lige om, den tager nu. Det er en revoice, fordi min stemme er træt. Altså sådan her. For det er lidt pænere til min figur. Det er bare nederen, jeg først finder ud af det, efter vi har taget alle billederne. Okay, nu skal vi vise næste sidste forestilling, og jeg tænker, jeg slutter vloggen her. Så tak fordi I har set med. Tak til min klasse. Varsågod. Mange tak. Og tak til Anton Berg. Tak, Anton Berg. Og der bliver real nu, så vi må hellere stoppe, fordi vi er jo... Er vi Gen Z? Får jag en sista? En sista, Ja. Anton. Anton Berg. Ta det med ro fra. Mange tak. Mange tak. Of my life.